Jeg lavede mine første 3 økseskifter på 3 forskellige måder med masser af fejl. Jeg starter med en askeplanke, som jeg tegner skifterne op på og skærer ud med min stiksav. Jeg opsummerer på de 3 metoder til sidst i videoen, og alt det værktøj jeg bruger er der links til i beskrivelsen. Jeg laver et par snit med min håndsave ned til lige over linjen og fjerner meget af materialet med et stemmejern. Så fjerner jeg meget af det groveste med min båndkniv. Det er ikke nødvendigt, og man kan gå videre til bukhøvlen uden, men nu havde jeg en nyrenoveret båndkniv, jeg gerne vil bruge. Min planke var ret tyk, og det er nødvendigt lige at høvle lidt af siderne for at få den ned i en håndterbar størrelse. Så er jeg ellers i gang med bukhøvlen, indtil jeg var tilfreds med formen. Jeg laver en streg midt over skiftet for at sørge for, at hovedet sidder centreret. Fordi jeg laver formen til øjet med en fil, så tager jeg lige et godt stykke med en sav for at komme tættere på. Det er vigtigt, at man holder sig på afstand af stregen, så man ikke kommer til at save for langt ind. Så er det ellers bare i gang. Jeg holder mig på ydersiden af stregen og prøver at løbe det, hvordan hovedet passer. Det her er den korrekte måde at sætte et øksehoved på, og så risikerer man ikke at flække det skifte, man lige har lavet. Så er det bare små justeringer indtil hovedet passer, og så ellers skære fri til kilen. Jeg lavede kilen af de små stykker, jeg skar af til øjet. Jeg glemte at trykke på optag, så her ser man bare slå på en kile, der tydeligvis er sat helt i. Så fik jeg sat øksehovedet på den første økse, hvor jeg formede efter øjet med en fil. Og jeg var så glad for, at øksehovedet passede, at jeg skyndte mig at kilde det fast, inden jeg lå mærke til, hvordan resten af skiftet så ud. Så skulderen på skiftet lige her under øksehovedet er meget bredere end øksen, hvilket ser lidt fjollet ud og heller ikke er super funktionelt, så det skal jeg lige have ramt op på.
Og så ellers korn 120 til hele skæftet, og så er den klar til olie. Så i gang med motoren. Jeg laver skæftet på samme måde som før, men den her gang har jeg tænkt mig at lave formen til øjet med bugthøvlen. Det går super let med bugthøvlen, og man har masser af kontrol. Det er nogle blødere former end før med saven og filen, men til gengæld kan man let komme til at trække den spids, så man skal være påpasselig med høvlen, at man ikke kommer til at tage for meget i toppen. Nogle 2 økseskaft, jeg lavede, var med bugthøvlen, og der fik jeg en fin profil. Det var ganske let at lave en bugthøvlen. Jeg er fint tilfreds med den måde, det var skæftet, der kom til at se ud. Jeg besluttede mig for at lave lidt kontrast i øksen og sætte en anden kile i end ask. Desværre valgte jeg lærketræ, fordi jeg tænkte, det ville se fint ud, og det ville det sikkert også, men det er slet ikke hårdt nok til at bruge sådan en kile. Så det flækkede rigtig meget, og det var meget besværligt at få nok træ ned til, at skaftet blomstrede ud for at holde på øksen. Så det ser lidt fjollet ud, men jeg har ikke tænkt mig at gøre noget ved det, for det sidder fint nok fast. Men hvis man ville, så kunne man putte et par metalsplitter i for at sikre det helt. Men det er fint nok til det, den her økse skal bruges til. Så i gang med den sidste. Jeg har tænkt mig at forme hele skæftet på båndsliberen, så derfor saver jeg ret tæt på linjen. Den sidste økse jeg lavede, fik jeg lavet helt med båndsliberen. Jeg lå ikke mærke til det, men det her øksehoved var jo støbt på det tidligere skæfte. Og af en eller anden grund så er toppen af hovedet, eller øjet, større end bunden af øjet. Så det passer fint i bunden, men uden at skæftet er blevet spidst, så har det stadigvæk nogle huller i toppen her og her, som jeg ikke har tænkt mig at gøre noget ved. Jeg skulle selvfølgelig have filet inde i øksehovedet, inden jeg puttede skæftet på, eller inden jeg lavede skæftet, men det gjorde jeg ikke. Men det er en lille bitte øks, eller det er en lille håndøks, og ikke noget, der skal bruges til at fælde træer eller noget med. Så den sidder rigeligt fast til det, jeg skal bruge den til. Så nu skal den bare have noget olie. De får alle 3 kogt linolie.
Første metode med filen, let, tilgængeligt, masser af arbejde i at bruge en fil på asketræ. Nummer 2 med bugthøvlen, let, tilgængeligt. Man skal passe lidt på, at man ikke kommer til at lave den spids, men ellers en god metode. Helt klart min favorit. Nummer 3, båndsliber, let, men det sviner, og man ender med at bruge et par bælter på at få asketræet til at se ud, som man gerne vil. Tak for kigget. Besøg www.hobbysnekkeren.dk for flere projekter.